viser menneskelighed på, ved at også børn, altså under 12 år, kan få lov til selv at udtrykke, at nu er deres sygdom, nu er deres situation så ulidelig. Er I ikke nogen fjantehoveder? Og nogle af de seneste meningsmålinger har også sagt, at der faktisk er et stort flertal i befolkningen, som er for det. Fordi det her, det er jo så, om jeg så må sige, penibelt og etisk et spørgsmål, at politikerne vil aldrig stemme sådan. Du er jo først på, at vi kunne have knalder for os sammen, så vi kunne gule. Så det er på trods af, at der jo altså har været mindre demonstrationer i løbet af ugen her i Belgien, som har været imod vores forslag. Det kan være, jeg skal komme og spise det. Den brede del af befolkningen faktisk også står bag det. Men jeg skal komme og spise det. Ja, altså de kristne demokrater har været nogle af de stærkeste modstandere mod forslaget. Jeg talte med dem lige inden jeg gik på. Og de kan simpelthen stadigvæk ikke forstå, hvorfor skal det haste sådan igennem? Hvorfor har man sådan en travlhed? De synes, det er et utroligt svært spørgsmål. Altså for dem, der siger de, at børns hjerner er simpelthen ikke udviklet